Herlev, der vinder først, eller bytter først. Her springer fra Herlev Andersen Møller i bassinet. Og lige efter fra Aalborg Nicolas Blank. Og fra Herlev, fra Sigma Anton Ørskov Ibsen. Altså husk på, selvom Sigma er distanceret lidt her, så er det altså lige nu Anton Ørskov Ibsen i vandet, og har jo også Mads Glæsner stående på bassinkanten. Som skal svømme sidste turen for Sigma Nordsjælland. Kom så, Anders. Som på papiret er den hurtigste dansker på den her distance. Meget tæt løb her mellem Aalborg og Herlev. Bassinlængder tilbage fra dem, inden de så kommer ind og slår hånden i. Så springer Mikkel Johansen ind for Herlev. Og Emil Skovfod Gregersen for Aalborg. Jakob Lærke Skytte svømmer tredje tur for Sigma Nordsjælland. Jeg skal love for, at unge Nicolas Blank, han svømmer sin chance her. Han har altså fået lov til at svømme i et skrabt selskab her med nogle af de store drenge. Altså i bane 4 for Aalborg. Kom så, Anders. Lige i halen på Anton Ørskov Ibsen. Som for øjeblikket svømmer for Sigma. Ja, som i for øjeblikket er den, der har en start på i feltet. Jeg er i gang med at synes Sigma holdet op i nærheden af de to førerhold. Tredje turen hopper først i fra Herlev, Mikkel Johansen. Umiddelbart efter ham Emil Skovfod Gregersen, og så